Hov, ned. Jo! Fuck, hvor fedt, mand! Vi har fået sat nogle stænger. Yes. Vi har kun sat 5 stænger. Ja, det er der holder til. Ja. Og så ligger vi og trækker lidt derudad. Med lidt forskelligt. Vi har en 29'er på den ene jo. Ja. Den, Det er spændt på. ja, og så har jeg en 40 cm line through. Og så selvfølgelig den der Burper der, den store der, 50 cm, den synes jeg er meget Det er sjov. en ordentlig... Ja, den er meget ordentlig sjov. en, du. Så har jeg, ja. Så har du sådan en speciel arm på den der. Så. Ja, sådan lidt med... Det er den er faktisk med skikke på, ikke? Ja. Altså sådan en wobbler lignende. Så prøver vi at ligge og fiske lidt i de forskellige vandlag. Og så ligger zigzag lidt ind over kanten og se, hvad dybde det egentlig er, at der er noget, der slår Skal på. lige nævne, det er faktisk min sådan jomfru-tur med hensyn til altså sådan rigtig døvfiskeri. Ja, Vi har haft en tur på Sjælsø, hvor vi havde lidt med to paravaner ude også, men det er ikke helt det samme som det her, som vi prøver nu. Nej, nu dørver vi lidt, og så hvis ikke vi fanger noget inden for det næste times tid, så tror jeg, så prøver vi lige at se, om vi ikke kan finde nogle steamer og spotlock på, og så prøve at kaste. Ja. Kaste fisk, måske lidt ud over lidt af det dybe vand, og så se, om vi kan ramme en fisk eller to. Ja. Men indtil videre, så prøver vi at dørve, ikke? Ja, det er fantastisk. Ja, det er vildt vejr. Det er vildt vejr. Vi er i november måned, og vi kan sidde her faktisk, altså uden det billigste tøj på, ikke? Det er fedt. Så dejligt. Vi tænder lige så snart det håber. Ja, Det gør det. Det gør vi. Jeg håber det lige om lidt. Det gør vi. Hvad så, Kasper? Er der fisk? Du har der fisk på nu. Skal jeg finde nettet? Er det noget? Ja, det tror jeg faktisk. Okay, jeg finder lige nettet. Ja. Bum, mand. Vi skal lige afkroge den her, så skal vi lige se, om det ikke er en meterfisk. Jeg så lige min første pelagiske fisk. Det er godt gået, Kasper. Vi har ikke engang fået filmet så meget, og nu har vi fundet koden. Der ligger altså Et monster. et okay dyr. Okay størrelse. Og det er det. Det er en god fisk. Ja, det er en fin fisk. Vi afkroger lige. Hvad siger du til den? Ja, Skal vi lige måle den en gang? Ja, skal vi det er måle en den? meterfisk, tror jeg i hvert fald. Ja, det tror jeg også, det er. Skal vi lige høre det? Har du noget? Jeg finder lige målbåndet hurtigt, og så måler If vi. you're doing what everyone else is doing, you're doing it wrong. One of the best to ever do it. Vi er landet på vandet. Wow, vi har drejet nu her. Og vi har i dagens anledning Kasper, CV Fishing og en rigtig ekspert. Ekspert. Det er Christian. Så Ding, så kommer der sådan en. det er godt, vi har løjet med, fordi der er overhovedet ikke nogen sigtbarhed, vel? Prøv du lige at filme derud af. Kan du se der? Er det den vej, eller er det den vej, vi skal? Eller? Hvor kom vi egentlig fra? Ja, hvor kom vi fra? Så jeg skal lige have sat ekkolod til, og så er det afsted. Så ser vi lige... Vi skal ud efter nogle geder. Wow. Det skal vi. Vi skal give den gas. Ja, for helvede. Er I klar? Yes. Er I så klar? Vi er så klar. Så gør vi det. Opad. Pause. På grund af, at jeg har fået sat kameraet på en forkert indstilling, så da Kasper han tænder det, så står det ikke til at optage video, så der er desværre ikke kommet nogen fight med, men jeg fik heldigvis rettet op på det, og vi fortsætter. Nå. Ja, de ville gerne ned nu. Så der er du, Mikkel, mand. Boom! Fedt, Hvad mand. var det? 7,3 kilo. Det er ikke dumt. fisk. Vi målte den ikke, men den var i hvert fald over 1 meter, tror jeg. Ja, det var den. Den har været en meter og 4-5 stykker. Det tror jeg også, ja. Skide godt. Fedt. Nu er vi i gang. Game on, mand. Christian! Ned! Jo! I hvert fald en personlig bedste på Esben. Er det en PR, det der? Ja, jamen, den lever derude. Mand.
Det er godt, vi kan godt veje. Jeg spiser chokoladebolle. Og hvad spiser I? I spiser også mad? De står bare og snakker, mand. Ja, vi snakker. Hvad sker der, mand? Hvad hedder det? Vi skal lige have sådan en der. Christian, Vi skal lige have en... Ja, en gift. Vi tager en hurtig update, ikke? Jo, det gør vi. Og man kan sige, mig og Kasper har faktisk stået med lidt større jig og kastet og prøvet at fiske nogle gode geder. Og du har valgt at gå ned i størrelse og så Yes. og kunne fange en arbor, og det har jo... Det gav pole. Det gav virkelig pole. Ja, det var en fin en, ikke? No. Altså, 1,71. Ja, 1,71 kilo, ikke? kilo. Og så var den 52 cm lang, ikke? Ej, det Altså over en halv meter lang Det er en god arbor. må man sige. Ja, det er godt fisket, mand. Ja, det er tarveligt. Det er sgu tarveligt. Men altså, dagen er Ej, det var lige fedt. startet, Hold ikke? kæft, hvor var det godt. Ja, det var så fedt. Så nu prøver vi, om vi ikke kan fange. Vi sigter efter at fange nogle flere, jo. Ja, vi skal have nogle flere arbor. Nu skal vi lige have lidt at spise, jo. Det skal vi Det skal næsten lige fejres med 2 gode fisk i båden. Sejt, mand. Det er fandme en god start. Så når vi er på det her, så skal vi ud og have nogle store geder. Ja, ja. Vi vender stærkt tilbage, ikke? Det gør vi. Ej, Fedt. hvor er det godt, mand. Fedt. Skide godt, Christian. Ja. Sådan der. Jeg tror, det er en arbor. Så er du hooked op. Det er sgu en Det er sgu en gede, du. Nej. Sådan. En lille hund. Jo. Ja, du er jo. Ja. Jo, jeg troede... bare tage ned, så vi kommer ikke ned. Ej, jeg troede sgu, det var en... De troede, det var en stor arbor, men så var det Jeg en... troede, det var en god arbor, faktisk. Jo. Det er Den er taget på sådan en... Det ligner faktisk en lille gungi, men det var... Det er det også. Det er en gungi. Ja. 10. Altså, jeg tror, et halvt kilo mere, så kan den godt have været tæt på 8-5 kilo. Ja, 8-9. Ja. Det tænker jeg også. Det er næsten samme størrelse som den der arbor, Christian fangede. Grow big, my friend. Jeg ved, hvad det var for en, der var tungest, som det var. Ja. Nå Ja. Ja, okay, jeg troede, det var en arbor. Gedekongen. Vi fortsætter. Du har ikke kommet sukker i vinen. Ja. Nå, vi er nået til vejs ende, ikke, drengene? Ja. Vi har været ude i dag og fisket lidt geder, og det har eddermame, vi har kæmpet sygt for det i dag. Seriøst. Altså virkelig været rundt og prøve at lede. Og jeg synes faktisk, det har været rigtig svært, men det har været mega hyggeligt. Og Christian har haft kaffe med. Det har været så fedt med kaffe. Det har været... Det er i hvert fald en af grundene til, at du kommer med igen næste gang. Jeg tænker, at det er fordi, jeg Det er grunden. Ej, men altså, status på en afsluttende dag, det kan godt være, at vi ikke har fået så meget, ikke? Men jeg har fået en okay gede faktisk, en pæn gede, på en sådan en svartzonker her. Og Christian, du har toppet den med din arbor, ikke? Ja. 1,7 kilo arbor. Det er en god arbor. 52 cm, det er en halv meter arbor. Ja, det er sygt. Det er altså vildt. Det er, Ja, det er ikke helt dumt, det er det altså Hvad ikke. fik du den på, Christian? det var på storm. Du fik den på stormen der, ja? Yes. Og det er jo sådan en, man kan sige, skal jeg lige prøve at vise den der, du? Ja. Altså, det her, det er jo ikke... Det er jo ikke noget, en gede ikke ville tage. Og det var sådan... Det er sådan en mellemting, ikke? For at prøve at se, om der var noget præcis. arbor eller noget gede, der tog. Vi troede jo faktisk også lidt, at det var en... Ja, Det kunne Christian... godt have været en gede i starten, ikke? At vi troede, det var. Det var men... Det var sgu det bedste. Nu har Christian set, der er fisk. Men vi afslutter herfra og siger tak for denne her gang. Fedt. Vi ses nok en anden gang. Det gør vi. Hej hej. Tak for nu.